Det vi skal tale om i dag, det er skat og retssikkerhed, om hele situationen i skat, og om der er behov for at totalt renovere skat. Og mit svar er, ja, det er der. Nogle af de konkrete sager, som jeg har siddet med, det er sager, hvor at folk har været udsat for et justitsmord. Det er sager, hvor folk har været udsat for omvendt bevisbyrde, som de skal modbevise skats påstande. Skat har simpelthen gættet sig til ting. Og det bør jo ikke foregå i en retsstat som den danske. Og så er der sager, hvor virksomheder simpelthen ikke har råd til at føre en sag mod skat. Det skal vi også ændre på. Men retssikkerheden er helt basalt udfordret ved, at danskernes tillid til skat er svækkende. Det skyldes de mange, mange sager, der har været inden for de sidste par år. Og hvis ikke danskerne har tillid til skat, jamen så vil de heller ikke betale deres skat. Så allerede der skal der sættes ind. Vi skal genskabe tilliden til hele skattesystemet. Det er vigtigt at få fokus på retssikkerhed inden for skatteområdet, fordi det simpelthen er fundamentet. Vores skattebetalinger er fundamentet for hele vores velfærdssystem, for den omfordeling, vi har, og som ligesom er legitimiteten for, at vi har et af verdens højeste skattetryk. Så for at vi danskere har lyst til at betale så meget i skat, så skal vi også være sikre på, at vi bliver behandlet ordentligt af staten, og at jeg betaler mit, og min nabo betaler sit. Der er ingen, der skal snyde på vægtskålen, og derfor er det vigtigt, at der er høj grad af retssikkerhed. Det er simpelthen fundamentet for, at vi har lyst til at betale vores skatter. Hvis vi skal forbedre retssikkerheden inden for skatteområdet, hvilket vi skal, så er der en tretrinsraket, vi skal arbejde efter. Der skal både sættes ind på lovgivningsprocessen med bedre høringsfrister og mere kvalificeret lovgivning. Så skal der sættes ind på skats adfærd. Der skal simpelthen en kulturændring til i skat, sådan som man som borger ikke risikerer at blive udsat for det, der er nogen, der gør, omvendt bevisbyrde eksempelvis. Og så skal der sættes ind i hele klagesystemet. Vi skal have tillid til, at vores domstole de også er i stand til at håndtere komplicerede skattesager, og det har vi desværre ikke i dag. Der skal simpelthen sagkyndige personer ind og sidde i domstolene. Jeg tror, problemet med skattesystemet, som vi har i dag, det er, at der er ikke nogen overordnet mål for, hvordan skattereglerne skal se ud. Vi har ikke en skattepolitik. Vi har en masse andre hensyn, som man tilgodeser ved hjælp af skattesystemet. Det betyder indviklede regler og dermed store problemer for skat, der skal administrere dem. Hvis man skal forbedre skat, så tror jeg, der er tre ting, man skal gøre. For det første, man skal prøve at tilvejebringe et bedre lovgivningsmæssigt grundlag for hele skatteopgaven. Og det kræver, at man fokuserer på det, som skatteregler normalt skal, nemlig at opkræve penge, og ikke alle mulige andre hensyn, som man i dag varetager ved hjælp af skattelovgivningen. Så tror jeg for det andet, at man skal gå ind og kigge lidt på selve organisationen. Man skal sørge for, at mange af de evige forandringer, der hele tiden bliver gennemført, at de standses, så man kan nå at få lidt ro i organisationen. Jeg tror, man skal supplere den med noget faglig ballast. Og jeg tror også, at man skal overveje, om samarbejdet mellem Skatteministeriet og Skat er det rigtige. Om der er kommet for lang afstand mellem de to huse. Og så tror jeg for det tredje, at man skal gå ind ret målrettet for at genskabe tilliden til Skat. Der skal man lave en meget vidtgående retssikkerhedspakke, tror jeg nærmest, jeg vil kalde det, hvor man kigger på en lang, lang række aspekter. Der er nogle love, der simpelthen må laves om. Man bør indføre klagemuligheder, som er mere reelle end dem, man har i dag. Man skal gå ind og overveje, om det er rigtigt, at for eksempel Skatteministeriet kan anke tabte afgørelser til højere instanser. Der er en ret lang række af konkrete eksempler, som jeg tror, at man er nødt til at gennemføre stort set alle for overhovedet at kunne genskabe tilliden. Ja, det jeg har undersøgt i skattesager, og det er højesterets domme i skattesager og dommene i landsretterne. Og det er jo altså sager, som er karakteriseret ved, at vi har en borger over for staten. De fleste sager er anlagt til borgeren, men nogle sager er anlagt altså også af staten mod en borger, som har fået ret for eksempel i landsretterne. Jeg har så undersøgt, hvor tit skatteyder får medhold. Og det er sådan, at hvis bare skatteyder har fået medhold i det mindste, så har skatteyder fået medhold i min undersøgelse. Så det falder det i den kategori, at skatteyder har fået medhold. Og den anden kategori, det er så der, hvor staten har fået medhold. Og i gennemsnit i de 10 år, som går fra 2002 til 2011, der har skatteyder fået medhold i højesteret i 15% af sagerne, i Østre Landsret i 13% af sagerne, og i Vestre Landsret i 16% af sagerne. Så det ligger altså der rundt
omkring 15%. Og det, der så yderligere bemærkelsesværdigt, det er, at i højesteret, der medholds procenten faktisk kraftigt faldet. Fordi de første 5 år var medholds procenten 18, og de sidste 5 år medholds procenten kun 12. Og så det, ved jeg, det er faldet yderligere efter min undersøgelse afsluttet. Jeg har gået ind og gjort noget helt usædvanligt, og det er at undersøge, hvad den enkelte dommer har stemt, hvad han har dømt. Og jeg kan jo konstatere meget store forskelle mellem dommerne. Der er dommere som i højesteret, som giver medhold i 20-25% af sagerne, og der er faktisk i højesteret en enkelt dommer, som aldrig har givet skatteyder medhold. Ikke har givet skatteyder medhold i en eneste sag i den periode her. Det er der flere, der har, og nu har de været med i et vækstende antal sager, så det afhænger jo altså også lidt af, hvor mange sager man har haft. Men gennemsnitlig i højesteret er de dommer, som ligger den tredje del af dommerne, som ligger lavest i medholdsprocent, den ligger på 10. Hvor gennemsnitlig det hele jo altså var 15. Så der er altså en ganske, ganske betydelig forskel, og det er endnu mere markant i landsretterne. For der er det faktisk sådan, at en tredjedel af dommerne i Østre Landsret giver skatteyder medhold i under 5% af sagerne. Og der kan man jo sagtens forestille sig, at der kommer en afdeling i Østre Landsret med 2 af den slags dommer. Og så er skatteyderne chancer for at få medhold i ret store. Man kan jo så spørge, hvad man får ud af sådan en undersøgelse. Og der må jeg sige, at min undersøgelse er helt objektiv, og den giver ingen forklaring. Det, der så er sket, er, at højesteretspræsident faktisk har reageret på undersøgelsen. Og han synes, at man slet ikke kan lave sådan en undersøgelse. Man kan ikke lave en statistisk undersøgelse af skat, fordi af højesteret, fordi det hele handler jo om, man har ret. Hvis man har ret, så får man ret. Og hvis man ikke har ret, så får man ikke ret. Og det er jo sådan set, det anfægter jeg jo i virkeligheden. Sådan kan man ikke stille det op. Jeg vil vende rundt og sige, hvis skatteyderen fik ret i højesteret, så havde han ret. Og det har noget at gøre med, at højesteretsdomme, det er jo menneskeværk. De enkelte dommere afsiger deres, træffer deres afgørelser og afsiger deres dom. Og meget ofte kan man se, at de kunne sådan set lige så godt være nået til et modsat resultat. Og hvorfor de så når til det her resultat? Ja, spørgsmålstegn. Det kan man så filosofere videre over, og det kan man diskutere, og det bliver diskuteret.